Altså, ja. Hvis jeg satte mig ud dermed, så ville det kunne blive højere. Ja. Så det vil sige, at når vi spiller igennem mikrofonerne, så bliver lyden derfor sendt til en højtaler, så bliver den sendt til dem her. Men der var så sket det, at på nogle af tonerne, altså dem her, de prøver deres bedste på at blive ligesom en højtaler. Men så er der sket, så er der måske de der plader derhenne, som ikke er skruet godt nok på. Og så når de spiller et fis, det ved jeg altså ikke, nu gætter jeg bare, så... så begynder den at ryste særlig meget, fordi den der lodning eller den der ting begynder ligesom at ryste. Og når vi spiller D, så sker der ikke så meget. Og sådan. Så der lige pludselig kan man aktivere rummet på sådan en måde, og det kommer ud af kontrol. Af ingenting, og nogen lyder meget, og nogen lyder forfærdeligt. Man kan ikke bare sætte sin inventar og spille til, så lyder det. Det bliver sådan lidt. Kan jeg gøre det endnu vildere? Kunne jeg aktivere rummet? Kunne jeg gøre et eller andet, så det stak endnu mere af? Hvis det bliver for småt det der, så har Lars printet en mere pædagogisk udgave ud. Og det vil jeg gerne have. Eller jeg vil egentlig gerne ud i det kontroltab som musiker, og jeg bliver tvunget til at lytte og være mere til stede. Og at lytteren også er nødt til at vide, at præmissen for det her er, at vi er ude af kontrol. Jeg synes, det fungerede mega godt, faktisk. Altså, sådan, man kunne bare blive... Altså, det er også noget mega fedt i, at man bare sådan kan zoome hele det i rummet. Altså, sådan, det handlede jo om alt andet end det tekniske, det her, for eksempel. Og det synes jeg var vildt.